Det måtte ikke være nogen hul, og så lavede man en lille seng til lige at sætte det. Jeg kommer ned fra hjemmet, men lige vi er, det var den sætte, så sent vi havde. Og det var det der meget jævn mursten, som vi kender hjemmefra. Ikke? Hvorfor? Det er netop for at fordele kræfterne, fordi det her er jordskælvsland. Og på grund af rystelserne holder det bedre, når det er sådan her, i stedet for at være lige noget ret. Tøj til. For Inka, altså I ved godt, der er jeg, så viser solens jomfru, deres opgave, det var at væve nyt tøj til Inka. Og hver dag, men det er faktisk gæret majs. Den er fra 1600-tallet. Det er Jesuitskirken. Og ved siden af Jesuitskirken, I ser et andet lille kirke. Det ligner en kirke, men der er nu en del af Cusco Universitet, som er den anden ældste universitet i landet. Den er omkring 315 år gammel. I overfladen, og så straks efter, så finder man den nye verden. Og faktisk allerede her. Når I kigger på det her, kan I se, at den virker som det bølge. Hvor for mig er det her. Man rullede dem så godt man kunne, men for sidste placeringen, så var det menneskekraft med tre stolpe for at skubbe dem ind. Det er derfor, vi ser dem med den her. På den anden side af det her, er der et rundt område. Herunde er fanget vandet. Og transportere den hen til afgrøden. Vi står her ved et sted, hvor vi har regnsæson. Og det er den her dualitet. Han, hun, yin, yang og så videre. Den kører igen. Den vises. Yin, yang, han, hun, som vi ser repræsenteret her på scenen også. Og der er en rødgen. Nu ser jeg også, at der er noget spændende.
Thank you.